Absalonsen sender John Lund til baglinjen. Lukke, den bliver lige ret af, og så er Martin Hansen hurtigt nede ved den ene opstand. Jacobsen, Lodberg, derfra. Heller ikke denne gang med succes i afspillet sønderjyderne. Det handler lidt. Lukke. Iran her lægger den over til John Lund. Lukke. Ja. Det er tredje gang. Hvorimod det er meget, meget skidt ikke at ramme målet den eneste gang på 11 forsøg. Som kommer til at spille direkte overfra ham, det er selvfølgelig en test. Mikkel Christensen. Han har det på samme måde. Starter bolden lige med det samme. Luka Konte med spark fra starten. Optimistisk af den nye. Lodberg. Stærkt i duellen med Gerardi. Det er godt taget med det der er Lukke. Lidt spansk elegance, men godt. Og tilbage også er Lasse Petri. Stor forskel. Ja, han kom virkelig og har løst et problem, da han kom i januar måned. Skænder opdagen af Kente Stene. Det var bestemt ikke løsninger sidste efterår. Hvad skal det her så bringe Nordsjælland, eller hvad tror du, Kasper Juhlmann håber på, at det skal bringe? Det skal først og fremmest bringe noget energi ind i holdet, fordi når man tager 2 mand ud efter 35 minutter... Frie medspillere kaster frem mod Lægmand, som får forlænget. Så er det Lukke, som er smart, skal ind foran hen til ligaen. Henrik Hansen. Det forlænger mig. En temmelig kraftig vind. Her er det Johan Absalonsen. Ud til nummer 23, som altså er Lukke. Det var smart nok, men det er lidt sent. Der kommer måske en mulighed her. Henrik Hansen ind til om... Vi lige se. Det er Lukke, der kommer afsted her. Skal vi have en trøstscoring. Lukke afslutter. Han bliver reddet til rigtig flot af Rønnow, men den lever fortsat. Lukke til baglinjen en gang til. Og den klarer Rønnow også. Og nu har de så haft i hvert fald to. Lukke. Og det udløser et frispark, det her, til gæsterne. Og bliver lagt ind foran, hvor Henrik Hansen og så Daniel Christensen, der kan komme ind med sit venstre ben. Det skal de passe på med FC København. Lukke. Og hjørnespark til Sønderjyske. Vi får spil. Så 3 minutter fra, at FC København kan få sæsonens første clean sheet. Med mindre. Den her er god, og det er det! Nu er det fremragende sparket ind! Indskiftet Julian Lukke scorer sit første. At FC København kan få sæsonens første clean sheet. Med mindre. Den her er god, og det er det! Nu er det fremragende sparket ind! Indskiftet Julian Lukke scorer sit første. Og de første 6 kampe under ham har budt på 3 sejre, 2 uafgjorte og 1 enkelt tabt. Og det er noget, der er godkendt, når man tænker på, hvilken forfatning FC København var i. Nu skal vi selvfølgelig lade være at sælge den her alt for tidligt. Hansen åbner op ud mod Lukke. Og Lodberg ligger den af, og Hansen trykker af. Rubierne. Og 4 mand, der ikke er noget med hjem. Absalonsen. Fint indlæg fra ham. Og de gode muligheder til Søn. Absalonsen. Indlæg ind mod Lodberg.
Julian Luque scorer mod FC København og tager et flat træk ind mod Mads Toppels mål.